Efter partierne har udskiftet deres kandidater, kan vi fortsætte valgdebatten i forbindelse med valget til Inatsisartut. God fornøjelse. Kan vi gå over til den første spørgsmål via Messenger? Mit spørgsmål er henvisning til partiet Naleaq. Man kender allerede til, at Kuno Finkar allerede som medlem af Inatsisartut har rejst til USA og havde direkte deltog i en tv-debat i USA. Og en af Kuno Finkars udmeldinger var, at Grønland var klar til at med handel. Og hvad mener man om disse opførsler fra Kuno, fra Naleaqs side, og andre partier skal selvfølgelig også besvare spørgsmålet. Vi giver spørgsmålet direkte til Naleaq. Ja, tusind tak for den vigtige spørgsmål. Det har været tydeligt fra vores side, at vi er ikke styret udefra. Vi vil gerne sikre vores at vi danner os et stat, og der skal selvfølgelig være et samarbejde med andre lande. Vi har en samarbejde med USA, hvor Danmark også indgår. Vi er åben for at kunne samarbejde med alle mulige, for at sikre os et lysere fremtid. Vi bliver nødt til at samarbejde med andre lande gennem handel og uddannelse og andre områder, så det er yderst vigtigt, at vi også har et god samarbejde med USA, for vi er også i dialog med hinanden. Så der er en forhandling i gang. Der er et USA's konsulat i Nuuk. Det er ikke fordi, vi gerne vil være USA. Vi vil gerne være grønlændere. Vi vil gerne statsdanne os på baggrund af det. Men vi bliver nødt til at pointere her, at vi ønsker ikke, at vi afgiver Grønland til andre. Vi skal beholde Grønland. Rubanuk, du får mulighed for at besvare. Jeg vil gerne støtte omkring Jonas og ikke Kunos bemærkninger. Vi vil gerne være grønlændere, og vi ønsker også, at vi ikke længere er danskere også. Men i den kommende tid bliver vi nødt til at også have et samarbejde med andre lande, og ikke alene Danmark. Tak til Naleaq. Hvem vil besvare spørgsmålet som det næste? Rullaq, værsgo. Vi vil gerne se fra Rullaq. Når vi statsdanner os, skal vi selvfølgelig have samarbejde med andre lande. Jeg vil ikke nævne nogle bestemte lande, men inden for handel skal vi selvfølgelig have en samarbejde. Vi vil gerne opnå, at vi får et statsstilling. Vores elskede land og den næste generation, vi skal give landet og forberede landet til dem, for dem. Der har været underskrevet en aftale fra Naleaq, at hvor mange år har der gået efter, at man har underskrevet aftale med en råstof, og hvor meget
Hvor meget genererer den af indkomst? Det var spørgsmålet gik ud på, om Grønland er klar til at have samarbejde med andre lande. Det kan I bande på. Vi er så klar. Tak til Rullaq. Det næste bliver demokraterne. Værsgo. Ja, tak. Jeg vil gerne stille spørgsmål også, at jeg fulgte med i den her vælgerdebat, og jeg har hørt fra Naleraq, at vi vil gerne være selvstændige på hurtigst mulig måde, men jeg savner her at høre, med hvilke midler skal vi være selvstændige? Og I siger bare, at vi skal samarbejde med disse og samarbejde med de andre. Men hvordan skal samarbejdet være? Det er meget nysgerrig over. Det er det, jeg savner allermest for at høre disse, hvad siger man, konkrete eksempler, centrale. Hvad er det for nogle midler? Hvilke midler skal vi bruge? Jamen, man kan ikke bare sige, at vi skal samarbejde med disse, så kan vi være selvstændige. Det er det, jeg savner fra demokraternes side. Men hvordan skal vi så opnå, at vi er parate? At vi er klar? Vi har allerede sagt fra demokraterne, at vi har også været i aviserne, hvor vores formand siger, at vi ikke skal skynde os. Vi bliver selvstændige, ja, men det bliver ikke i morgen. Forholdene bliver vi nødt til at ordne først. Vi alle har allerede nævnt, at en hel masse børn, som er vores fremtid, har i udfordringer. Vi kan ikke anbringe børn og bruge en masse midler til dem, og vi snakker om børnehave og børnehjem. Vi bliver nødt til at hjælpe børnene, som er vores forældre, fordi det er dem, der skal løfte Grønland. Det er dem, der gerne vil arbejde. Siger tak til demokraterne. Det næste bliver Atassut. Værsgo. For det første vil vi gerne sige, at vi skal udarbejde en ny selvstyrelov. Der skal være en ligeværdigt samarbejde i rigsfællesskabet. Det centrale i spørgsmålet, og det indgik også noget omkring råstoffer. Da vi overtog råstofområdet tilbage i 2009, og dengang gik forhandlingerne ikke så godt, og der var måske en misforståelse, hvor så frem der taler om Danmark. Når der er overskud på over 75%, så overgår halvdelen over til Danmark, og dem har man måske overset. Så det er derfor, at vi siger fra Atassut, at vi skal udarbejde et nyt selvstyrelov, som er tilpasset til Grønland, som skaber tryghed hos befolkningen, og det skal vi sikre. Der skal være en ligeværdighed mellem Danmark og Grønland i forhold til politi, retten og lønområdet. Det indgår her. Det er meget vigtigt, at vi er ligeværdige. Så derfor skal vi arbejde videre med selvstyreloven. For bare som et eksempel, for at danne et udvikling, som skaber tryghed i samfundet, det er den, vi skal arbejde med. Vi kan ikke bare statsdanne os bare for at statsdanne os, uden at skabe tryghed os. Så derfor skal vi have noget, der giver os tryghed. Vi vil gerne snakke med folk og høre på folk, fordi det er på den måde, at man giver tryghed i disse arbejdsområder. Det næste bliver Inuit Ataqatigiit. Værsgo. Ja, tak. Jeg hedder Lars Alik Henningsen.
Vi fra Inuit Ataqatigiit gerne vil sige, ja, vi skal nok danne os et stat på et tidspunkt, men vi skal kigge på os selv for hele landet, men i forhold til, at det enkelte, der går på enegang på USA og prøver at sælge os land, det er vi fuldstændig stik i modsat af. Vi skal huske, at næsten samtlige partier er enige om, at vi skal nok statsdanne os eller blive selvstændige, og det skal vi holde os samlet om. Vi skal have nogle partier, som kan samle meninger og kan samarbejde, hvis vi skal opnå at danne os et stat. Ja, tak. Og det næste bliver Siumut. Værsgo. Ja, tak. Ja, tak for spørgsmålet. Ja, der har været nogen, der har været ude at rejse, og dengang sad han i Siumut. Det skal vi heller ikke glemme. Og jeg kan sige, at på vegne af Siumut, det er ikke på sin plads, at man går på enegang på den måde. Vores land er ikke til salg. Det er den ikke i allerhøjeste grad. Og den næste generation er ikke til salg. Så frem der sker noget lignende igen, så skal jeg bare sige, at Grønland er ikke til salg inden for råstoffer og befolkningen. Og råstoffen giver mulighed for, at andre lande kan tjene penge på det. Men i den ordning skal der også være mulighed for at give afgifter for at få noget ud af det. Og jeg har selv også sagt, og Siumut siger det samme, men vi skal lige vente. Vi har været nedsat en kommission, og der er man i gang med, og vi skal først se deres betænkning. 62,8% i Grønland har ikke en uddannelse, 12,1% har en høj uddannelse, 25,1% arbejder inden for håndværk, og halvdelen af dem, der tjener penge, under 50% har indtægter. I forhold til 800 børn, der bliver anbragt uden for hjemmet. Vi har en masse udfordringer, som vi til hverdag skal først prioritere, og derefter kan vi statsanlægge os med hjertet, og det skal komme indfra. Og det skal ikke komme fra, det skal ikke være en topstyring. Det er noget, der skal komme allesammens hjerter. Og det er der, hvor vi skal løfte sammen ved afstemningen. Tak. Så er der nogle spørgsmål fra lokalet. Frederik, værsgo. Lene Pedersen har et spørgsmål omkring forurening, og jeg vil også gerne lige sige igen, at I skal lige høre, hvad spørgsmålet indeholder, og forberede jeres svar. Det vil sige, at I skal svare på de spørgsmål, der bliver stillet her, og det er derfor, at KNR har indkaldt jer for at give jer den mulighed. Tak. I kommune Kujalleq, der bor vi nu 6.200 mennesker. Os, der lever uden støtte, vi har etableret os selv. Vi er mange, der lever på den måde. Vi har forskellige jobs og opretholder os selv. Vi har for vane som grønlændere at drage nytte af naturen, at være tæt på naturen og mærke naturen hver dag, den rene luft. Vi kan mærke luften over det hele, ude på vandet, lyset. Vi, det grønlandske folk, er et folk, der er tæt på naturen. Dit spørgsmål, ja, jeg når til det.
Det handler om råstoffer og mineraler, men det handler også om naturen. I Sydgrønland så er der forskellige, der allerede har opnået tilladelse til at tage råstoffer op, og det er Nalunaq og nogle andre. Dem, der allerede har opnået tilladelse, altså dem er der er 30, der allerede har opnået undersøgelsestilladelse. Og hvis det skulle begynde at fjerne noget fra undergrunden, så vil det for os, der elsker landet, og som lever af landet, som lever af naturen, så vil det ikke være plads til os, hvis der er så mange, der allerede er blevet godkendt til at lave undersøgelser. Os, hvordan kan vi selv, hvordan vil I beskytte os hjemmehørende og naturen? Hvilke partier? Hvilket parti, hvordan vil I beskytte det? Er det tydeligt nok? Tak. Ja, det handler om at beskytte naturen, og hvordan man vil beskytte naturen. Ja, altså også vi, det grønlandske folk, på en eller anden måde. Hvis vi skal bruge det her jordstykker og har givet den til noget andet, hvad skal vi så gøre med dem, der allerede har tilladelse, hvis de skal få endnu flere tilladelser? Tak. Hvem vil gerne være den første til at svare? Signe Egede, værsgo. Ja, Lina, tak for dit spørgsmål. Det er et meget tydeligt spørgsmål. Og da vores formand sagde i starten, så sagde han, at det er os, der for længst har sagt nej til uran. Og det holder vi fast i, det vil vi til hele tiden holde fast i. Når man tænker på kvindefældet i Narsaq, så har man lavet forhindringer forstået på den måde, at der er nogen, der gerne vil opstarte nogle projekter. Og derfor er der ikke sket udvikling i Narsaq nu, og det er stået i stampe, og befolkningstallet er gået ned. Så under det her valg, så vil, som vores formand har sagt, så er et valg at stemme på IA, det er at stemme nej til uran. Vi har givet tilladelse til Gislavat, fordi deres grænseværdier lå under de grænseværdier, der stod i loven. Derfor, mens IA har været med i regeringen, så skal man ikke være i tvivl om, at hvis de her uransteder er tæt på bebeboelse, så nej, så vil det absolut ikke blive åbnet. Vi siger ikke nej til mineselskaber, fordi Nalunaq, det har jo kørt i, vi ved ikke hvor mange år. Men selvfølgelig skal man være meget påpasselig med ikke at gøre skade på naturen. Og når minerne på en gang lukker, så er der licenser og andet i forbindelse med at rydde op, i forbindelse med Gislavat, så kommer de ikke til at bruge farlige midler, dem der skal lave minedrift dernede, fordi de kommer til at arbejde på en helt særlig måde. Hvem vil gerne svare som det næste? Det er Ruthlert, værsgo. Tak. Jeg synes, vi har allerede en lov, der handler om uran. Den kan man ikke snakke om, fordi i forhold til det, der står i loven, så er der lukket for uran. Men i forhold til Gislavat og i forhold til Nalunaq, så synes vi fra Ruthlers side, at råstoffer og andet mineralefterforskning, der kan vi ikke acceptere det, fordi alle fortjenesterne bliver ført ud af landet. Og det er derfor. Og der skal jeg også lige tydeliggøre, at
for mit eget tilfælde, i forbindelse med åbningen af Gislavat Alunga, så har jeg givet et stykke papir til kommunen, fordi man sagde til fiskerne, at Gislavat Alunga, hvis der skal laves mineselskab derover, så vil fiskerne ikke længere kunne komme ind i området og ind i fjorden, fordi der er rigtig mange fisk inde i den fjord, som fiskerne drager nytte af. Derfor det er først, når vi opnår statsdannelse, det er derfor, ikke også? Uanset. Hvis jeg var herre for det hele, så ville det være i morgen, at vi blev en stat, fordi det her med at udelukke fra jobs, det skal vi høre op med lige nu. Vi står uden for døren på rigtig mange områder lige nu. Man har lukket en hel masse fiskefabrikker, men 70% af de indhandlede fisk, det er ellers kommet fra bygderne, men det er blot en historie nu. Hvordan kan vi blive ved med at køre landet på den måde? Landet skal køre ved, at folk går i arbejde, ikke ved, at de går på i socialen. Tak til Rutslap. Og de næste, der har mulighed for at svare, det er Nader. Værsgo. Tusind tak for dit spørgsmål, Christine. Det er rigtigt. Når man kigger på licenskortet, så er det nærmest i hele Sydgrønland, at der er licensområder og efterforskningslicenser oven i hinanden. Jeg har selv arbejdet i Råstofstyrelsen i 5 år fra Nadaraks side. Så vil vi arbejde for jer, der arbejder eller der bor tæt på de her mineområder. Der synes vi, at det er jer, der skal bestemme, om der skal laves mineaktiviteter. For eksempel, så kan vi jo ikke bestemme, hvor mange dyr, der skal fanges op i Nordgrønland. Det kan vi ikke bestemme her i Sydgrønland. Men der er også rigtig mange danskere desværre, der styrer tingene op i Råstofstyrelsen, som aldrig har sat fod i Sydgrønland. Men det burde jo være os, der er det afgørende, der har den afgørende stemme her i landet. Så det, at I, befolkningen, er bekymret, det kan jeg sagtens forstå, fordi I føler, at I bliver overhørt, og så bliver der truffet beslutninger omkring licenser ud over jer. Og jeg er også ærgerlig over, at vi ikke har mulighed for at svare på det, som de andre partier har svaret på. Sådan er forholdene desværre. Hvem vil gerne svare som de næste? Kim Kielsen, værsgo. Jo, tak. Og tak for spørgsmålet. Fra 1. januar 2010, der fik vi en råstoflov, og med hensyn til natur og miljø, så var det os selv, der skulle stå for det her, og før det var det et statsligt område med hensyn til oprydning og så videre. Og så er det der i den her råstoflov, paragraf 1, stykke 2, står det meget tydeligt. I forhold til miljø og sundhed, så er det altså nogle ting, man først skal have sikret, før man går i gang med noget som helst, der har med mineaktivitet at gøre. Altså, det er jo ikke for sjov, at man laver sådan nogle ting. Alle sådan nogle ting bliver udarbejdet fra et videnskabeligt udgangspunkt. Og når der er sådan nogle forhindringer omkring det her, så er det, at man tydeligt prøver at finde ud af, hvordan er det, at man kan overkomme den her forhindring fra selskabernes side. Vi har en råstoflov, en minerallov med 102 paragrafer, og der vil jeg også gerne sige, at vi er altså nogle af de skrappeste i hele verden med sådan en lov. Så på den måde har vi altså sikret, at for eksempel på mineralselskaber, altså der står ikke i den lov, at det er forbudt at tage uran op. Der er forskellige krav omkring mineral efterforskning, som man skal opfylde. Og derfor fra Siumuts side vil vi gerne sige tydeligt, at næstformanden sagde det tydeligt, at vores aftale sammen med IA omkring det her, at det er de her tæt på de her beboede områder, hvor man ikke skal lave mineforskning.
uanset hvor meget Jeske Bertels eller de andre siger det, så skal man respektere, at der ikke bliver taget mineraler op fra Kvanefjeldet. Tak til Siumut. Og de næste, der er mulighed for at svare, det er Dasyt. Værsgo. Vi er nødt til at have ro i samfundet, og man skal inddrage borgerne. Derfor har vi stillet forslag fra Adasyts side i forrige valgperiode om, at der skal laves en afstemning. Man prøvede at mødes med os fra andre partier, hvor andre partier også sagde, at de gerne ville have en afstemning. Altså det er det, der er vigtigt fra Adasyts side, betjeningen. Fordi det her det er et meget vigtigt spørgsmål. Altså hvis der skal laves... Altså folk bor jo i nærheden af det her steder, så skal man give spørgsmålet videre til dem. Skal der laves mineaktivitet her, ja eller nej? Altså det ligger ude hos borgerne, det her spørgsmål. Derfor er det meget vigtigt, og vi anser det som vigtigt fra Adasyts side, at borgerne skal føle sig inddraget og være rolige. Vi er nødt til at kunne indgå i dialog med borgerne, fordi det er meget vigtigt. I rolige omgivelser, så er det, at udvikling sker. Vi ved godt, at udviklingen i Kommunen Gujarat er svær. At befolkningstallet bliver mindre og mindre. Og hvis vi skal gøre noget, så er vi selvfølgelig også nødt til at se på mineralområdet. Og vi vil også gerne sige, at det er meget vigtigt at se på at udvikle landbruget og fiskeriet i den forbindelse. Det er meget vigtigt, at borgerne skal kunne bo roligt her. Men det her spørgsmål, meget vigtige spørgsmål, det er noget, der skal besvares af borgerne. Og derfor synes jeg også, at det er et meget vigtigt anliggende. Tak til Adasyt. Og det næste, det er Demokraterne. Værsgo. Fra Demokraternes side, der vil vi meget tydeligt sige, at der skal ikke laves uran. Der skal ikke fjernes uran fra Kvanefjeldet, men så er det også vigtigt, at man ikke skal bruge nej til uran ved hver valg. Vi har brug for råstoffer, fordi vi gerne vil selvstændighed. Hvis vi skal kunne gøre noget for de svageste her i landet, så er vi nødt til at have nogle indtægter. Sydgrønland er meget smukt, og der er mange ressourcer. Partierne sagde, at vi har en meget stærk minerallov. Vi hørte, hvad de sagde i Narsaq, fordi de holdt deres bygd kær. Og derfor har vi besluttet, at vi er nødt til at respektere de her borgere, men det betyder altså ikke, at der ikke skal laves mineralefterforskning og minedrift her i landet. Vi har behov for de her midler. Vi synes, at det, der er blevet sagt fra Siumut og IA, at i forhold til så stort et spørgsmål, så kan man ikke være i tvivl. Jeg skal ikke kunne sige, at min formand har sagt, at der skal ikke laves minedrift i Kvanefjeldet, mens en anden partiformand siger, at det skal man. Altså, hvis der skal være ro i samfundet, så mener jeg, at de her forskellige meninger, der bliver givet udtryk for i Siumut, altså der er man nødt til at have en klar politik, fordi vi er nødt til at beskytte folkene. Vi er nødt til at beskytte folkene i deres nærområder. Vi er nødt til at have et godt fundament for vores indtægter. Vi kan ikke bare drive indtægter, gå efter indtægter over hovedet på folk. Vi har selvfølgelig behov for dem, og vi vil gerne opnå statsdannelse, men vi skal ikke have en slingerkurs rent politisk. Men det, der altid skal være bestemmende, det er, at folk kan bestemme over deres nærområde. Tak til Demokraterne. Det her spørgsmål er nu blevet besvaret af samtlige partier, og dermed går vi videre til et spørgsmål her i salen. Værsgo, Frederik. Og den næste spørgsmålsstiller bliver Michael Enoksen. Værsgo. Ja, tak. 1979 blev hjemmestyret indført,
Og denne gang startede man vejen til selvstændighed, og I har været i spidsen i arbejdet. Og I nævnte i valgdebatten, at der er en økonomisk udfordring også inden for sundhedsvæsenet, selvom man giver 1 milliard om året ind til det. Sådanne spørgsmål. Og vi har nogle områder, som ikke er hjemtagne endnu. Og så fremt man har råd til dem, og I siger i valgdebatten, at der skal være en voksende erhvervsområde. Siden dengang jeg kunne stemme fra midten af 80'erne, nu har vi altså fået nok af det løgne, vi har hørt fra politikerne. Nu vil jeg gerne høre, hvem vil tage imod udfordringen og færdiggøre arbejdet imod selvstændighed. Og så økonomien og indtægterne er til mest gavn til Grønland og befolkningen. Jeg kan se, at I har vandflasker op på borden. Og bare som eksempel har vi en masse kilder i Grønland, som kan sælges til udlandet. Tak. Hvis jeg tak til spørgsmålsstilleren, så går vi over til dem, der skal besvare. Hvem vil gerne starte? Der var ikke nogen, der markerer, så starter vi bare herfra. Demokraterne, værsgo. Tusind tak. At være privat selvstændig i Grønland er meget udfordringer, og det er som om, at det offentlige vil gerne få private til at synke. Der skal være nogle innovationer fra menneskerne selv. Bare som et eksempel har vi en hundefodervirksomhed, fordi vi har en masse hunde i Grønland. Og der er stadigvæk selvfølgelig nogle importerede hundefoder, men det er sådanne muligheder, som vi skal drage mere benyttelse af. Vi kan allerede se, hvor dyr RAL er. Vi bliver nødt til at være dygtigere inden for handel fra nu af. For jeg synes, at vi har allerede det folk, der gerne vil, men på grund af dårlige rammer kan vi ikke gøre nytte af disse. Vi er ellers en af de rigeste lande. Det er derfor, at Trump er så interesseret i os. Det er derfor, at vi skal være klogere i forhold til det. Kuno Fenker snakker vi om på vegne af os, der tager ud til USA. Der er stadigvæk nogle forhandlinger udenom os. Vi bliver nødt til at innovere selv i Grønland. Der skal være nogle gode rammer. Og vi skal ikke bare slukke for det enkelte selvstændige virksomheder. Vi bliver nødt til at kigge på skatteområdet igen. Vi skal støtte op omkring det selvstændige. Det vi snakker med i Sydgrønland, som er selvstændige, det henvender ellers til kommunen, men det får aldrig svar i forhold til det spørgsmål omkring containerbeliggenhed, som aldrig får svar. Det er nogle selvstændige. Så fremt vi ikke støtter dem, og ikke engang kan besvære deres mail, så har vi ikke det rette rammer. Vi bliver nødt til at have vores egne vilje. Vi går over til den næste parti, og det bliver Ruller. Værsgo. Ja, tak. Tak til spørgsmålsstilleren. Du har fuldstændig ret i, hvert valgperiode bliver vi lovet, at der skal ske det og dat. Men vi, alle dem, der sidder herinde, kender til
at der er en stor begrænsningsarbejde af vores ressourcer. Vi bor i et land på 2 millioner kvadratkilometer med store rigdomme. Hvis det gælder bare om at udnytte det, så har vi råd til alt. Vi har råd. Vi er det rigeste universet. Hvis vi har nogle kloge hoveder inde i politikken, så kan vi gøre nu det er også det derfor, at vi siger fra Rutsak og kigge på disse områder og løse udfordringerne. Tak for spørgsmålet. Det næste bliver Nalerak. Tusind tak for spørgsmålet. Ja, du har ret i, at vi gik på arbejde på at blive selvstændige og selv tilbage i 99. Det er derfor, at vi fra Nalerak siger, at vi tager det så alvorligt med at blive statsstand også. Så derfor, at vi gør noget ved det midler, der går ud af landet. Danmark får en hel masse penge fra os gennem fiskeriet, fordi vi har nogle produktion i Danmark. Hvorfor kan vi ikke selv eksportere de produkter af fisk? Og vi har så mange penge, at vi bruger 100 millioner til administration, den administration, som er i Danmark, så der kan udarbejdes nogle love, som ligner det danske. Så vi skal lave og danne vores egne love. Fordi vi er jo ikke Danmark. Og i forhold til vandet, da jeg arbejdede i Råstofstyrelsen, så var der nogle enkelte ansøgninger om at sælge vand eller eksportere vand. Og det er noget, der bliver afvist fra departementerne, og det bliver vi nødt til at gøre om. Det bliver nødt til at være en mulighed for os grønlændere, der kan sælge is og vand ud af landet, og ikke bliver begrænset af administrationen, og ikke bliver overtrumpet af det importerede vand. Tak. Det næste, der skal besvare, det bliver det sødt. Grønland skal være et økonomisk selvbærende nation, og det kræver, at det er det selvstændige og selvbærende befolkning, og der skal være nogle gode lovrammer for det. Og den konkurrence der bliver meget fokus fra det offentlige. Man kigger altid til fordel på det offentlige, og man prioriterer aldrig det selvstændige. Og det selvstændige, det er dem, der innoverer, og det er dem, der skal bane vejen mod selvstændighed. Det er meget vigtigt her. Og spørgsmålsstilleren nævnte også sundhedsvæsenet. Vi ved godt, at sundhedsvæsenet er på knæ. Og vi har sagt fra, at der siden dengang vi overtog sundhedsvæsenet ind i 70'erne, at den skal føres tilbage til Danmark, og det er noget, der bliver afvist af samtlige andre partier. Og selvom det var realiteten, som vi kom op med, og en reel udfordring, vi bliver nødt til at have en nation, som er selvbærende, økonomisk selvbærende, og borgere, der er i centrum. Og det er på den måde, vi skal arbejde. Hvis vi skal have en sund økonomi, så kræver det, at vi prioriterer og fokuserer på det selvstændige. Vi prioriterer fra, at det er sundt, og finder det meget vigtigt, at i disse situationer, i disse dage, at man bare afviser og er fuldstændig ligeglad med forholdene. Det bliver nødt til at gøre noget ved fra det sødt, fordi det selvstændige er dem, der er i udvikling. Det er den alene, der er udviklende i landet.
Og det næste bliver Inuit Ataqatigiit. Værsgo. Tak for spørgsmålet. Jeg forstår spørgsmålet på den måde, at der bliver spurgt om man vil arbejde på selvstændighed eller statsdannelse indtil valgperiode. Men man skal også huske på, at hvis barnet bliver anbragt uden for hjemmet og ikke hjælper forældrene, og hvis vi ikke kan hjælpe i barnet, hvordan kan vi så have et selvstændigt land? Og i forhold til politi og retten i Grønland, hvordan i forhold til at hjemtage, vi skal også først analysere, om vi har råd til det. Vi ved godt, at når vi går til lægen i dag, så ved vi ikke helt, om vi har kræft eller ej. Vi skal først få disse besvaret, hvis vi skal være, hvis vi skal statsdannes. Vi bliver nødt til at lave en aftale med Danmark, og Danmark er også forpligtet til at hjælpe os til at blive statsdannes. Vi skal hjælpe hinanden, vi skal samarbejde med hinanden, og vi skal ikke udelukke nogen til samarbejde omkring statsdannelse. Og det er disse områder, som vi skal varetage til at statsdanne os. Da vi fik hjemmestyre i 79, så er det som om, at det har gået ned med alt mulige områder. Men en hel masse negative bemærkninger. Men vi kan også huske, at der er en hel masse positive. Der er en masse selvstændige i byer og i bygder. Men lad os huske, at der er nogle positive ting, der også sker i Grønland. Og det er det, vi altid fokuserer på i valgdebatterne. Men det skal vi altså huske, at der er nogle positive. Det sidste, der besvaret, bliver Siumut. Værsgo. For det første, tak for spørgsmålsstilleren. Den situation, som vi er i som samfund, om hvorvidt vi er klar eller ej, da Trump blev præsident og Kuno gik i enegang, hvilke konsekvenser havde det i samfundet, hvor stor en debat havde vi, og så drøftede vi også, hvilke områder vi skal hjemtage, og så siger man, at hvilke områder er stadigvæk under at Danmark. Hvordan kan vi lave en prioriteringsliste, så vi kan planlægge os til statsdannelse? Og vi siger, at sundhedsvæsenet er i udfordringer ved fiskeriet og en hel masse andre områder. Hvilken indtægtskilder der kan være, råstoffer, turisme og andre rigdomme, som vi har, som vi kan have som indtjening over fra andre lande. Så det er der, vi prioriterer fra Siumut, hvor vi inkluderer, hvordan kan vi inkludere hele samfundet for at statsdanne os. Tak. Ja, tak. Jeg skal også lige nævne her, at det er meget vigtigt, at alle partierne skal også gå efter statsdannelse. Der er nogle enkelte partier, der siger, værsgo Amerika. Aldrig i livet. Vi skal statsdanne os. Vi skal selv med vores ord, med vores ønsker. Men der er en enkelt parti, der siger, jamen, værsgo Amerika. Vi elsker jer. Det bliver ikke bedre end Danmark. Det skal jeg bare sige. Vi skal selv styre det i Grønland. Der blev nævnt, at der er en masse ansvarsområder, som vi skal kigge på. Tusind tak for Kilsen. Vi går fremad i Siumut. Tak. Vi går over til den anden del. Vi holder pause i 10 minutter.
Efter det så fortsætter vi. God fornøjelse.